Sokker.dk er din enestående mulighed for at tjene penge til din forening, klub, klassekasse, personaleforening eller dig selv. Sælg sokker til venner, kollegaer, familie og naboer. At sælge sokker er let, indbringende, og du beholder 50% af omsætningen. Vi kræver ikke salgserfaring, du har ingen risici, og du behøver ikke investere i et lager. Du er velkommen til at inddrage venner, kollegaer, klassekammerater og andre i salget. Jo flere der sælger, desto mere tjener I. Så enkelt er det. Udfyld kontaktformularen på Sokker.dk, og du vil modtage handelsbetingelserne, som blot accepteres ved at returnere mailen til Sokker.dk. Sælg til venner, familier, kollegaer og naboer. Når du har solgt de sokker, du kan, betaler du Sokker.dk og sender de sokker retur, som du ikke kunne sælge. Nu er der kun tilbage at vælge, hvad pengene skal bruges til.